Hej og velkommen til vores hovedkontor her i Schwarz, Østrig. Så vil vi lige snakke lidt om vores kvaliteter i Tyrolit. Vi har 3 forskellige kvaliteter. Vi har Basic, så har vi Standard, og så har vi Premium. Det er jo meget med pris og kvalitet, og mange spørger, jamen hvorfor skal jeg bruge en Premium kontra en Basic skærskive? Det er det samme, altså 125 gange 1. Hvad får jeg ud af det? Jamen lad os bare sige det sådan, som det er. Hvis vi tager en kunde, som bruger 9.000 basic skærskiver om året, og for eksempel, så siger vi, at den koster 10 kroner ud. Den koster 10 kroner at købe. Jamen, så skifter du den ud til premium-modellen, og de vil dermed spare og kun bruge 3.000 stykker. Og lad os bare sige, at den koster 30 kroner stykket, den her premium skærskive. Jamen, så har du muligvis ikke sparet noget i den forstand på det totale beløb. Men du har jo sparet 6.000 snit, eller 6.000 skift ved at skifte fra basic til premium. Så du har altså sparet, lad os bare sige, et skifte tager 1 minut. Jamen, så har du sparet 100 timer allerede. Og hvis vi antager, at en timepris, jamen det er 300 kroner. Det er altså 30.000 kroner, vi sparer, bare ved at lave den her øvelse ved at skifte fra basic til premium. Det er altså en besparelse på 33%. 33%. Jo. Og så kan vi jo så sige, er premium så 3 gange så dyr som en basic? Det er den normalt ikke. Så besparelsen er faktisk endnu større. Jo. And I'm going to try to prove that to you. Ja, så Johan prøver lige at skære 10 snit med hver. So I'm running low on stainless steel, full material, but we'll give it a try. We'll see how far we get. You start with the basic. And then I'll proceed with the premium and try to do with both of them 10 cuts to show you the difference in quality. Så her starter vi altså med 10 snit med basic skærskiven, og bagefter tager han 10 snit med premium skærskiven.
running low. But I think I just managed. Super duper. Nu vil vi lige vise, hvordan skiverne ser ud efter sådan 10 snit her. Jeg lægger den friske skive nederst. Så har vi premium skæreskiven. Der er kun slidt 2, max 3 mm af den her skive her ved de 10 snit, så der er masser af snit i den endnu. Basic skæreskiven, jamen det passer meget godt. Den er cirka 3 gange mindre end den har cirka slidt 3 gange mere end premium. Så det betyder bare rigtig meget, om du vælger den rigtige skæreskive til din applikation. Og selvfølgelig også hvem der bruger det. Men kvalitetslinje, det kan sagtens betale sig at give noget mere for premium. Fordi at i sidste ende, jamen, så vinder du kun på at købe premium-produkterne. Det var alt for i dag. Vi vil takke af. Vi vil sige tusind tak, fordi I vil bruge tiden på at se med. Og tak til Johan for at demonstrere. You're welcome. My pleasure. Really my pleasure. Thank you very much. Thank you very much. Be well. Tak. Cheers. Vi ses. Hej. Bye bye.